Hej, jeg vil lige lave en lille gennemgang af mit lille projekt her med en bil, der springer i luften, flyver op og lander igen og springer i luften en gang til. Hvilket lyder lidt mærkeligt. Nå. Jeg vil lige gennemgå nogle ting. Vi kan starte med at gennemgå den her eksplosion. Den anden her, som I kan se her. Den har vi... Her har vi den. Whoopsie. Så du den? Her, sådan der. Som I kan se, det var en eksplosion, jeg fandt den her eksplosion. Den er ikke så køn. Så jeg gav den en sindssyg optimering, color grading proces, og så gjorde det til det her. Det ser lidt federe ud. Så før, efter. Ja. Hvad skal vi nu gå igennem? Vi kan gå igennem den flyvende bil her, som I kan se her. Har vi en composition? Nej. Den er her, car rotating. Jeg kan lige solo den. Se. Før så den sådan her ud. Så det var simpelthen en sort bil, der bare roterede på en plan flade. Nu har jeg lige fået den til at rotere her, som I kan se. Men den roterede bare på en plan flade, vandret, og det virker ikke så godt. Så jeg fik den bare til at dreje rundt. Men det første jeg gjorde, det var at kigge det grønne ud her. Med to forskellige plugins, keylight og bare linear color key. Derefter så kan I se her. Så gav jeg den en lille curve adjustment. Det gør ikke noget specielt. Vi kan lige gå herover. RGB. Det gør ikke. Så er det så den her TC toner. Det er fordi jeg lige har slået effekter fra her. På sådan der. Så kan I se, hvad curves gør. Lige lidt til retning, lige for... Det er ikke noget specielt. Så er der CC Toner, som også har gjort en kæmpe del. Hvor jeg tonede farverne om. Fra det lidt blå skær, der kommer her. Og så efter har jeg plejet en levels her. Den gør... Se også en rimelig stor del for det. Og så bare noget motion blur, hvilket også er slået til hernede. Og her og her. Så er der kommet noget motion blur på, fordi det ser federe ud. Så nu til næste ting. Vi kan lige gå on-solo den her. Vi kan lige kigge på nogle af de forskellige compositions, jeg har hernede her. Vi kan kigge på sideeksplosionerne her. Det er de første små eksplosioner, der kommer. Som I kan se, jeg har masket... Jeg skal lige tænke, for guds skyld. Som I kan se, har jeg masket bilen ud, så den anden eksplosion er sidder bag, og den er sidder foran. Det vil sige, den her, kan I se alle de masker, jeg har lavet her. Altså, jeg har separeret den der ud fra det her. Det vil sige, hvad masking er. Og så her har jeg ikke gjort noget andet, lige at tage bunden her, og så lige fedtet den ud, så den ikke er så hård. Så ja, sådan der. Sådan lige tilbage på 9. Sådan der. Kan den ikke er så hård. Så har jeg ikke rigtig gjort så meget. Jo. Det er adjustment layer. Igen for at optimere eksplosionen, så den ikke er tør og mærkelig. Så optimeret. Det er også reset. Control. Set. Sådan der. Det er altså, det er brugt hue and saturation, så jeg har gjort rød. I kan se her. Sæt saturation op og ned og for ned, så får den sådan lidt mere afdæmpet skær. Det er meget fedt. Så ind under gul her, yellow, gul kanal, har jeg så også gjort en del. Så det er simpelthen bare et lege med det. Så der er curves adjustment her, lige for at lige give lidt mere mørkere, lidt mere kontrast. Så det er hvad der er gjort med sideeksplosionerne her. Så vi kan lige gå tilbage til den her composition. Så er der også her nogle debris, eller nogle partikler, ting, der falder ud efter. Der er bare ikke... Jeg fandt sådan en lang video med nogen, så det jeg bare gjorde, det var, at jeg klippede den ud. Time remappede den, så jeg kan få den til at... Fordi videoen skulle hurtigt videre, så jeg gjorde det, at jeg fik... så efter det her punkt, så fryser den bare. Det gør jeg bare med time remap her. Og så lige ændret keyframe-typen og bla bla bla. Hvad har vi andet, vi skal kigge på?
Så har jeg... Vi kan se her, der ligger over det hele. Har vi sådan en her lens flare her. For at få billedet lidt mere behageligt at se på. Og sådan simulere en sol og sådan noget. Den er så parented, altså. Eller den er så motion tracket på... eller, hvad skal jeg sige? Så vi har... Nej, nu kan jeg bare gå videre her. Så vi har et null-objekt her, som vi har og så har vi motion tracket grundvideoen, så vi kan få alle objekter til at følge, fordi ellers skulle man gøre det manuelt, og det gider jeg ikke at gøre. Så du kan lige så godt motion tracke. Så har jeg brugt det her som et track point. Det er hvide her på baglygten. Og så har jeg tracket med trackeren hernede, applied og bla bla bla. Og så parenter jeg bare de forskellige ting herover eller her. Så for dem, der skal sidde fast på det objekt, eller følge, parent hernede. Nu skal jeg ikke pege i virkeligheden, for det kan jeg ikke se. Så det er bare en masse alt muligt her. Så er der noget lys her. Vi kan se, det er noget lys, der sidder der. Finder lige noget lys her. Stort lys her. Så vi får eksplosionen til at lyse ud over det. Det kan I se, hvis vi fra, så er der noget lys på. Så herover kommer der også noget lys. Den er lidt malplaceret. Så der herover også til en anden eksplosion, hvor bilen rammer. Den er vist sådan. Der kan jeg se her. Så der er også noget lys på. Det er meget fedt og ofte med noget lys, men lensflaren jeg har puttet på her. Vi kan lige gå hen. Her. Det har jeg puttet den her lensflare på. Jeg kan lige prøve at putte den fra på. Den skaber også en del lyser. Og det hele ser lidt fedt ud, så det er meget fedt. Så er der ikke så meget andet at kigge på. I kan se, der er bare bunker af compositions, og så skyggen til bilen, når den flyver her. Den har jeg bare taget den samme som bilen, samme footage, så gjort den helt sort. Blødet den lidt ud, eller sløret den, og så bare keyframen til at gå herfra til her, i løbet af bilen, den også flyver over. Er der meget andet at sige her? Altså, der er jo en masse bag alt det, jeg lige har fortalt. Der er 1 milliard keyframes i alt her med det her time remapping og opacity, position, dims og andet. Altså, vi kan lige finde her et eller andet. Og så er der også de her 2 eksplosioner, som der bare er 2 forskellige blending modes på. Altså det er den herovre. Den også kan I se. Den fandt jeg sådan en vi tager den øverste. Den her. Sådan her. Bupti. Her. Man kan se, hvis jeg lige tager alt fra. Nej, ikke den der. Bupti. Den her, nej. Den her. Så fandt jeg en eksplosion for noget grønt. Og så begyndte jeg så at kigge den meget simpelt ud her, fordi det gav faktisk det bedste resultat. Og så begyndte jeg så at color grade den med alt muligt forskelligt. Mesh warp her. Se her. Så jeg fik den til at gå lidt om og sidde på siden af bilen og noget glow. Så indstillingerne her og noget hue and saturation. Nej, det kan jeg ikke lige se noget. Sådan der. Hue and saturation. Lige gør den lidt mørkere, ikke så meget. Der. Og så noget curves her, der også gør en kæmpe del for ligesom at få den til at se flottere ud. Selvfølgelig. Så er der her, så yellows, og der er også gjort noget af green, der er lidt, men sådan, vi gør navn på den, så det er bare en masse alt muligt, jeg har lavet her. Selvfølgelig er det andet. Så bare noget røg og her noget røg. Et røglæder, masket en masse, lagt oven på hinanden, og så få lavet masse røg til den første eksplosion her i sin egen composition. Så er der faktisk ikke så meget andet. Så vi ses, håber I kan bruge videoen. Den var så også 10 minutter, og den stopper nu. Vi ses, ha' det godt, hej hej.